Hej, jeg hedder Rune, og jeg arbejder i Gibotek som servicetekniker. Hos Gibotek der har vi serviceteknikere i forskellige kategorier. Der er specielt nogen, der arbejder inden for sygehuset, vedligehold, og der er nogen, der arbejder med CNC-maskiner, selvfølgelig også med vedligehold, reparationer osv. Og jeg selv er inden for robotteknologi, med hvad der kan høre af vedligehold og udstyr og sågar undervisning. Som servicetekniker så kommer man ud og hjælper kunder med deres problemer eller vedligehold af deres maskiner, så de får en god oppetid på deres udstyr, hvilket de er rigtig glade for. Der er selvfølgelig også tilknyttet rejseaktivitet visse dage. Der kan være 2 dage på et site, eller man kan også sågar komme til udlandet, som kunne være Sverige, Norge, Tyskland. Så der er lidt alsidighed i det arbejde. Som servicetekniker er det selvfølgelig meget varierende arbejde. Så er du klar til at have en spændende hverdag, så kunne det være, det var noget for dig med daglige nye udfordringer og spændende arbejdssteder.